Jeg er oppe med 17.000 kroner. Knap 17.000 kroner. På 6 uger? På 6 uger, ja. Sådan. Altså, jeg hedder Frank, jeg bor i København i Danmark, og jeg er 53 år, og til daglig arbejder jeg som driftsvejleder og driftsansvarlig for nogle store ejendomme ude i Sydhavnen. Men havde ligesom lyst til, at der skulle ske noget andet, så derfor stødte jeg ind i dig på Instagram, og begyndte at kigge lidt nærmere ind i det, og til sidst så hoppede jeg med på vognen. Hvor længe har du været med nu? I små 6 uger. Jamen altså, jeg har jo før set daytrading, set folk gøre det, og jeg har også tænkt lidt, at det er måske bare noget gambling. Hvorfor jeg lige sat mig ind i hos dig? Det var måske mere, fordi I også kommer med de signaler, I gør, og I ligesom hjælper folk til at vise, hvordan man skal gøre. Men altså fra det øjeblik, at jeg sagde ja tak, der gik jo ikke 20 minutter, så var jeg oprettet og klar, der var indbetalt, og så var jeg på. Altså, det er en vanvittig hurtig proces. Jeg er oppe med 17.000 kroner. Knap 17.000 kroner. På 6 uger? På 6 uger, ja. Sådan. Vil du gerne anbefale det her til andre, unge, ældre? Jamen altså, absolut. Men man skal også bare vide en ting, at det er jo ikke get rich overnight produkt det her. Du skal sætte dig ind i tingene, fordi ellers så kan du hurtigt komme til at tage en masse penge, hvis du ikke tænker dig om. Selvfølgelig vil jeg anbefale det, men tænk dig om. Ja, så er du godt på vej. Det er også det, mange de misforstår det. Når vi laver videoer, så siger man kan tjene penge, og se Frank har tjent nogle penge, og Anne har tjent penge, og så tror de, men så bliver man rig over nat. Det gør man ikke, altså. Ja. Det er en rigtig forretning, altså. Ja.